Nyheden for boleren hedder Halland og er et moderne campingtæppe, der lever op til alle de krav, som man stiller til campingprodukter, både når det gælder funktion og design. Halland henvender sig primært til rejsende, der ikke bor så længe det samme sted ad gangen, og som har brug for et let håndterbart tæppe under markisen eller i forteltet. Halland-tæppet, der er vævet i vinyl og er ekstremt slidstærkt, er simpelt at anvende. Tæppet leveres i en praktisk opbevaringstaske, så den er let at tage med på rejsen. Der medfølger små praktiske clips, som man kan montere i hjørnerne. De kan flyttes. Det gør, at tæppet ikke løftes af vinden, glider eller krøller sammen. Det er let at rengøre tæppet. Pletter fjernes med en fugtig klud. Tæppets struktur gør, at regnvand filtreres igennem, så det altid er tørt, også når man gør rent. Sand og snavs går også igennem, så det altid føles rent. Tæppet skader ikke græsset, der stadig er fint grønt, når man kører fra pladsen igen. De lette materialer og den lave vægt gør, at tæppet er let at rulle sammen og tilpasse. Vævningens åbne struktur giver det et flot udseende. Halland-tæppet har en gummitråd i vævningen, der gør, at man ikke glider. Selvom tæppet er så let, er det blødt at gå på. Hos Bolon findes mange forskellige campingtæpper i moderne design. Håndteres tæppet korrekt, har man glæde af det i mange år. Læs mere på bolon.com. God fornøjelse!